Hej så. I denne her demonstration der vil jeg vise, hvordan man laver et billedalbum på vores model Flyverforum. Det er ganske simpelt. Man går simpelthen op og vælger Media. Under Media der har man så mulighed for at gå ind og finde sine albums, hvis man har nogen, og hvis man ikke har nogen, jamen så må vi jo hellere lave et. Jeg trykker på Mine albums, og her kan du se, at det er fuldkommen tomt, så jeg kunne godt tænke mig et nyt album. Så jeg trykker på knappen hernede, New Album. Albummet det skal have et navn, det kunne simpelthen være Flyverfotos. Og nedenunder her i beskrivelse kan du angive en eller anden beskrivelse på, hvad det er for nogle billeder, du gerne vil have i albummet. Det er ikke nødvendigt, og det er ikke påkrævet. Det du behøver at gøre nu, det er til gengæld at gå helt ned i bunden af skærmen. Der vil du finde en knap til højre, hvor der står Send. Den klikker du på, og så er der oprettet dit album. Men et album det skulle indeholde nogle fotos, og jeg kunne godt tænke mig lige at prøve at vise, hvordan jeg uploader et billede, som virkelig er alt for stort til vores forum, men så stadigvæk kan bruges, fordi at programmet herinde bagved, det går ind og resizer billedet. Det man gør, det er, at man trykker på Tilføj et billede. Billedet, det skal lige have en titel, så vi kan finde det frem igen. Jeg kalder det for DLG, bare for at det skal hedde et eller andet. Igen, du kan give det en beskrivelse, eller du kan lade være. Det, der er vigtigt, det er to ting. Vælg den fil, som du gerne vil have uploadet. Jeg kan klikke på Vælg fil, og jeg har allerede her forberedt, jeg er over det her album, hvor jeg gerne vil finde det billede, jeg vil uploade. Så jeg vælger et billede her, som i virkeligheden er alt for stort. Det er omkring mine 2 megabytes, og vi tillader i virkeligheden kun 1024 kilobytes per billede. Jeg vælger billedet, og så trykker jeg Åbn. Det er sådan set det, der skal til. Du kan tilføje nogle nøgleord og nogle thumbnails og det her sådan noget, men det er ikke nødvendigt. Jeg går ned i bunden, vælger den knap, der hedder Send, og alt efter hvor stort dit billede er, og hvor god din internetforbindelse er, så vil der lige gå lidt tid. Det burde ikke tage så lang tid for sådan et billede her. Det der sker lige nu, den uploader det, og så ændrer den lige på størrelsen af billedet, så det ikke kommer til at fylde for meget. Det vil ikke have nogen indvirkning på selve kvaliteten af billedet, for langt de fleste skærme, der vil være ganske udmærket. Vi går ned og se nu her, at fra de 2 megabytes er der nu ændret lidt til en filstørrelse på 261 kilobyte. Det var det, man skulle gøre. Man kan så tage det billede her, og så proppe det ind i en tråd, hvis man gerne vil bruge det inde i tråden et eller andet sted. Og der har jeg et lille fif. Et lille siftisfif. Man går ned i bunden eller ind på billedet her, og mens man nu er herinde, så kan man se, der står en lille BBC indkapslet kode. Det man kan gøre, det er, at man kan tage den kode, der står herinde, så man lige markerer den op, og så kopiere den til udklipsholderen. Jeg kan vælge bare lige at markere, som det er gjort lige nu. Højreklikke og vælge kopiere. Eller hvis I kender shortcut, så er det Ctrl+C. Den her, det er netop din kode til dit billede, som er unikt. Og det du kan gøre nu, det er, at du kan gå over i min hjem. Herinde, der har vi jo alle vores tråde, og nu kan jeg godt tænke mig bare sådan her mellem himmel og jord, og så tilføje det her billede. Det jeg gør, jeg laver lige et nyt emne. Det kan være mine DLG'er. Og så selvfølgelig en eller anden tekst, der skal stå på forummet, ligesom det plejer. Her. Billede af mine. Måske med en lille apostrof på. Og nu kan du nok huske, at jeg har stadig noget i min udklipsholder, netop koden til billedet, så den tager jeg simpelthen og trykker Ctrl+V nu her for lige at indsætte. Altså lige en retur, det er meget godt. Og så trykker jeg bare på Gem. Nu sker der simpelthen det, at dit billede det simpelthen er indkapslet i den her tråd. Så nu kan jeg gå ind her og kigge på den tråd, jeg lige har oprettet, der hedder Mine DLG'er. Klik på den en gang, og vupti, så ligger billedet herinde. Det ser selvfølgelig lidt lille ud, men klikker man på det, så kommer det op, og så bliver det straks meget, meget større. Grunden til, at vi laver de her små previews herinde, det er selvfølgelig fordi, det skal være hurtigt at komme igennem
selve forumet, når man bladrer ned igennem trådene, så det ikke er kæmpe store billeder, vi har liggende herinde. Sådan gør det. Jeg trykker lige på Details, bare for lige at vise, at man kan nu gå direkte over i mediealbummet, som vi lavede, og her der kan man så gå ind og kigge nærmere på billedet. Man kan også trykke på det en gang til, og så vil man se, at nu bliver det endnu større at kigge på. Jeg synes, man kan ind og se på detaljerne af selve billedet. Det kan jeg selvfølgelig minimere igen her. Sådan der. Og ja, man kan selvfølgelig så, hvis det var en anden billede, man var inde og kigge på, gå ind og kommentere det på billedet. Det gør man hernede i bunden. Og så kan man skrive et eller andet. Lækker flyver, eller hvad man nu synes. Sådan der. Det kan man selvfølgelig også gøre direkte i tråden, hvis man bestiller. Send. Og så har du kommenteret på billedet i brugerens billedalbum. Det var det, jeg ville vise. Håber det var sådan rimelig nemt og simpelt at gå til.